Til dem, som er her med os i optagelser, jeg siger bare undskyld, jeg har kommet næsten 2 minutter ind i vores præsentation, og jeg har glemt at starte optag. Så jeg starter igen, så lige nu er jeg bare i gang med at gennemgå vores sidste præsentation. Så den her er gammel materiale, som jeg hurtigt klikker igennem. Så central limit theorem, som er central grænseværdigsætning, og den her golden board, som vi kigger på en video, og vi også snakker lidt om hvordan det viser central limit theorem, og den t-fordeling, og den vi snakker lidt om sample versus populationsværdi, statistik, og den vi kom til flere mål, som man anvender statistical process control, og hvordan det er forbundet med disse her central grænseværdigsætning, og den vi lavede nogle øvelser, og den vi var færdige med nogle spørgsmål om statistical process control. Så det var sidste uge, så jeg lukker den her, og da vi kom tilbage til i dagens præsentation. Så vi skal snakke lidt her om Lee-artiklen fra 2016, som er en anvendelse af linear regression til at måle to holdetider på stationer, som på engelsk er dwell times. Dwell er til at tread water, til at holde uden bevægelser, idle. Så dwell times, holdetider på stationer. Så jeg har bedt jer om at læse den her, og nu, hvis du har ikke gjort det allerede, vi skal tage 10 minutter max til at lave en lille præsentation. Meget kort, et billede eller en halv side MS Word, og vi kommer tilbage, og jeg vil spørge 2 eller 3 grupper til at vise deres mening. Til vise deres mening, deres tanker, hvad de tænker om den her artikel. Så jeg starter med breakout rooms nu. Kom nu. Yes, og vi er 16, så at 4 breakout room er godt nok. Yes. Så 10 minutter. Kalder I til mig eller til nogen anden? Natasha. Er det nogen, som fortæller til mig? Er det bare baggrundsstøj? Okay, vi fortsætter. Jeg tror, det er Natasha, der glemmer at slukke sin mikrofon. Yeah, okay. Yes, okay, så vi husker statistical process control for sidste gang. Så vi har en opvarmning også her. Så husk den her for sidste gang, og sidste gang vi lavede noget med 6 sigma i Excel. Så
det skal blive bare hurtigt. Hvis du har gemt en fil for sidste gang, tag 5 minutter og lave den her. I allerede har svar i jeres præsentation, det var vist i vores præsentation sidste gang, men bare opvarmning, for vi skal bruge meget Excel her i det næste team. Prøv at beregne 3 sigmas file i Statistical Process Control med Excel. Så vi starter nu. All right. Jonas Salina, kan I vise jeres result? Ja. Altså jeg kan bare vise det. Altså det var bare det, du lavede sidst, ikke? Deler af skærmen. Hvorfor kan jeg ikke se det? Ja. Ja, det er så fint, Jonas. Ja, jeg ser fint. Det er lidt små. Det er meget små. Ja, fint. Ja, fint. Så den her, kan du trykke på formal? Det er også små. Ja, det ved jeg ikke, hvordan man zoomer på. Men, Ja, jeg tror, at man kan ikke zoome derop. Du burde kunne dobbeltklikke på cellen, så kommer den frem. Du kan copy formal ned til en... Hvad? Okay. Så, men den her fra sidste gang. Så hvad er i dags resultat? Vi skal have 3 sigma. Den her fra sidste, ja, selvfølgelig. Det er rigtigt. Det er rigtigt. hvorfor? 3 sigma. Jeg ved ikke, hvorfor Og den ikke igen, regner. ja, 3 sigma. Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor den ikke regner Ja. det. Ja. Og den tryk på return. Tryk på... Ja, det er rigtigt. Ja, men den gider ikke regne det. 2 sekunder. Huh. Yes. Yes. Er det sådan her? Altid når du mindst forventer det. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor den ikke gider. det er rigtig formal. Ja. Men det for nogle årsag, der vil jeg ikke modtage det. Okay, men okay, så ja, okay, men tak for det. Jeg bare skifter tilbage her. Come on. Yes. Så er vi tilbage. Så her har vi, come on. There we go. Så her er vores resultat. Og jeg har lavet en lidt mere informative, lidt mere venlig diagram her, så vi kan forstå, hvad vi har lige gjort her. Så her har vi på over her har vi Excel spreadsheet. Og så selvfølgelig, og den skal blive det samme som det procent, som er vist i den her figur. Så vi allerede her fra teksten, eller fra min kilde, det var faktisk ikke fra teksten, det er den her figur fra Wikipedia. Men her i figuren har vi allerede vores procent i bare til en enkelt decimal. Men her, så her har vi vores lower control limit at 1,3%. Som her man kan se at et punktum 1% her, som man kan se her i guld. Så jeg har lavet en guldfarve,
Så at vise, at den her procent, det er alle de areal, som ligger til venstre af vores negativ 3 sigma. Og den har vi midten, som er eller midten plus venstre side. Så her i blå, jeg har lavet en blå rectangle, en blå polygon der ovenpå, så at alle vores områder, alle vores areal til venstre er positiv 3 sigma. Den her er 0,9987, og den her kommer fra vores kolonner D i Excel her. Og så den, når vi fortæller om fejl her i Statistical Process Control, jeg håber, at I husker, at vores interesse ligger i, hvor meget ligger på venstre i det gule område, og hvor meget ligger på højre på den her på det lange højre område her over positiv 3 sigma. Så når vi taler om 3 sigma Statistical Process Control, vores mål er at holde alle vores produktion ind i midten, ind i negativ 3 sigma til positiv 3 sigma med 0% sikkerhed, som her er vist er omkring 98% endelig. Og så den her til højre os igen har vi 0,00135 proportion, ikke procent er komma 135, men så endelig det var bare en opvarming exercise, opvarming øvelse, så at vi kan starte her med en fælles forståelse af, hvordan vi kan bruge disse her fordelingsfunktioner i Excel, og hvor endelig vores mening er, når vi fortæller om disse her figurer med disse her procent, og vores tænkning om sigma divergence, sigma deviation fra midten. Så så vi kommer i gang her med vores andet værktøj. Så vores første værktøj var confidence interval, når vi kendte middelværdig, og vi kendte afvigelse, standard afvigelse. Og nu vi har lidt mindre viden, vi har lidt mindre information. Nu vi stadig vel standard afvigelse, standard deviation, men vi vil ikke middelværdig. Vi vil ikke the mean, the average. Og det er nogle tilfælde, nogle tilstand, nogle times, nogle tider, når det kan ske. Og jeg giver et eksempel her af en dryebank, en automatisk dryebank, en CNC maskine. Og den CNC maskine, det er faktisk lavet i en fabrik, det er lavet til høj kvalitet, det er computerdrevet, måske. Så vi har masser af data om the variance, the reliability, the accuracy af den her dryebank. Men vi skal skifte mål hver gang vi skifter en production, hver gang vi laver en ny reservedel, hver gang vi laver en ny maskindel, vi skal sætte ind en ny sæt af mål, og den så vi skal skifte maskins indstillinger. Og det kan være, at variance holder med det samme. Variance holder uændret. Men vi er ikke ret sikre på, når vi har skiftet indstillinger, vi er ikke ret sikre på, hvad er faktisk de mål, de dimensioner, som vil komme ud af den her maskine. Ideen med moderne CNC control, det er ikke så meget tvivl i den her.
Men når vi laver maskiner i de gamle maskiner, som manuelt drill, eller manuelt justering, hvis det her det gamle manuelt knobs, dreje, og man bare skifter manuelt and justerer manuelt til størrelse, for eksempel størrelse af diameter, eller størrelse af ting. Det er nødvendigt, at man laver en prøve og måle det initial output til at finde ud, okay, er det som vi forventer eller ej. Så igen, vi tager en prøve. Og vi vil gerne have en estimate, en skøn over middelværdig. Og vi vil have det med det samme. Vi vil have det i de næste få timer. Så vi kører maskinen i 2, 3, 4 timer, og vi tager nogle prøver fra maskinen, og vi skal måle dem, og vi skal then lave en analyse. Er maskinen indstillet rigtigt eller ej? Så her igen vi fortæller om den her figur med vores normale fordeling, og vi taler igen om konfidensinterval. Men nu vi har lidt new i vores ordbog, i vores vocabulary. Vi nu kalder vi den til os, til venstre og til højre. Vi kalder det for alfa. Græsk bogstav alfa. Og den vi fortæller, at det midten af den her fordeling, som er vores go-region, vores guldkant region, vi kalder det for 1 minus alfa. Så alfa er vores fejlregion, og 1 minus alfa er vores guldkant region. Og så og den vi starter med normal fordeling igen, så vi bruger den her z bogstav til at stå for vores normal fordelings bevægelser, vores normal fordelings movement. Så nu vi har vores metode her. Så fra tidligere, vi talte om en mål, som var en integer sigma, 1 sigma, 2 sigma, 3 sigma, 6 sigma. Men nu vi skifter mening, og det er lidt mærkeligt, fordi i nogle mål det er ikke en stor forskel, men vi skifter mening her, og vi fortæller ikke om, hvor mange sigma, vi fortæller om, hvor meget procent ligger inde i midten, hvor meget procent ligger inde i vores guldkant region. Så vi fortæller ikke om 1, 2, 3 sigma, vi fortæller om, okay, 95% guldkant, eller 90% guldkant. Og den vi er nødt til at præcis regne ud, hvor mange standardafvigelser det løber op til. Så her for eksempel, 95% er præcis 1,96 standardafvigelser, og så videre. Og man kan bruge disse her Excel-formler, som vi har leget her med i det sidste, til at finde ud hver præcis sigma man vil gerne have. Så for eksempel, hvis du vil gerne have 92% i guldkant region, man kan bare åbne Excel og indtaste det samme formel, som vi har lige brugt til vores sidste øvelser, og indtaste ikke med normal dist, men med normal inverse. Normal inverse funktion, man kan indtaste præcis en fast procent, og finde ud, hvad er z-value, z-værdi, ud fra den antal procent. So anyway,
Så nu har vi her formel, som giver os vores grænser til den her den her guldkantregion, som er lignende til vores tidligere første værktøj. Og så vi skal bruge den her til at lave en confidence interval. I confidence interval, som er målt i dimensioner. Så for eksempel her, den her til jeg kan skrive noget her. Yes. Så den her er vores formål til at lave præcis dimensioner, præcis mål, så at vi kan give en procent sandsynlighed til at vores maskine kører ind i disse her mål. Plus eller minus for vores midtværdi. Så vi skal lave en confidence interval. Og så, yes. Kom nu. Yes. Så vi gør det igen, men den gang, tag en øjeblik, eller hvis du har allerede downloadet den her præsentation, have det åbent, så du har adgang til den her billeder med data, eller tag en hurtig billede nu med jeres iPhone, eller tag en skærm, screen capture, fordi så vi skal lave en øvelse her, og du har brug for den her data. For jeg vil, at når vi skifter til breakout rooms, I mister adgang til den her præsentation. Men vi skal ind til breakout rooms igen, og nu lave en confidence interval til denne her data. Og antag, at standardavigelse er 3,5. Og den vi gør det igen, en gang til, vi gør det med kom nu. Ja, vi gør det nu med den her formel. Så jeg starter med jeg lyser, jeg looker up breakout rooms. Yes, there we go. Ja, fint. Så prøv lige at zoome ind til. Malfin. Og Payne. Tak. Ja, Malfin. Malfin. Ja. Mm. Så jeg har en lille spil, eller en lille challenge. Så hvad sker, hvis vi bruger bare de første 5 stikprøve? De første 5 færdige. Husk middelværdien også. Ja, lige præcis. Den skal lige
Ja, det er vi kun på de 5 første jo. Nå. Kan jeg ikke bare lave en ny average nedenunder? Det kan jeg godt. Det er præstationsangsten her. Det går så fint. Sådan der. Smart. Excellent. Excellent. All right. Yes, yes, yes. Okay, so jeg kommer tilbage. Yes. Okay. Yes. Oh, yeah. Ja. Yeah, marked. All right. Ah. Yes, so. Ja, meget fint. Og det er som forventet. Så selvfølgelig, her er løsningen. Og så det giver mening, så vi taler en gang imellem, at vi vil have en stor nok stikprøve, en stor nok sample, at vi kan se her allerede, hvis vi halverer vores sample, vores løsning bliver lidt mindre værdifuld, fordi det bliver briller, og det briller vores løsning bliver det mindre værdigt er, fordi det giver ikke så meget mening, at vi har så bred en løsning, at vi kan ikke forstå, hvad vi har gjort. Så typisk, det er meget tit, at man kan forvente, at 20, en sample size, n equal 20 stikprøve er, som regel, det er vores udgangspunkt. Vi skal have mindst 20. Men det er noget, og jeg har faktisk lavet noget forskning, hvor jeg har ikke 20, jeg har bare 10. Og jeg har faktisk blevet afvist af en journal, fordi det sagt til mig, ja, den forskning er ikke værdifuld, den forskning er lort, det er ikke en stor nok eksempel. Men det er noget journalartikel, det er noget forskning, som giver vejledning om, hvordan man kan lave resultater med meget små stikprøvestørrelser. Men det er lidt uden for vores læringsmål. Men typisk, vi vil gerne have 20 eller mere. Men her bare så, at vores øvelser går hurtigt og nemt at gøre her, mens vi er på lektionstimer, at vi bare har disse her bare 10 størrelser. Men, så fint, meget fint. Yes. Så nu vi kommer til vores tredje værktøj. Vi har endnu mindre hvilen. Vi vil ikke standardhvilelser. Slet ikke. Og vi vil ikke middelværdig. Vi har kun vores sampleprøve, vores stikprøve. Vi har kun vores data. Men det, som altid er vant til, som altid gør, vi er nødt til at bytte lidt. Så vi har mindre hvilen, men vi er nødt til at antage, at processen er normalt fordelt. Men vi skal se her om 5, 6, 7 billeder senere, at vi kan blive fri for så mange bekymringer, fordi det er flere gange, at vi kan antage normalfordeling, når det er ikke faktisk rigtig en normalfordeling. Og jeg vil vise dig et eksempel her, før vi er færdige. Så vi vælger ikke noget ud over vores prøve, vores sample. Vi antager, at det er normalfordeling, som er grundlag til vores data, og det kan ske flere gange, faktisk mange flere gange. Jeg tror godt, at du kan forstå i transport, det sker næsten altid. For det er meget få eksempler i transport, når man har roll til, eller det er så meget luksus, at man kan lave flere undersøgelser, som dækker det samme spørgsmål.
Det er flere gange, vi har kun en gangs roll. Vi har kun en patron i gevær. vi skal gå og vi skal lave en undersøgelse om passagerer på Glostrup station, og vi kan kun gøre det en gang. Vi kan ikke gøre det 2-3 gange. Vi kan ikke komme tilbage om en år og gøre det igen. Vi kan kun gøre det en gang. Og den her er faktisk lige den metode, som vi skal bruge i den her tilfælde, at vi har ikke råd til at finde ud så meget dyb viden om vores passagers adfærd og deres middelværdi og deres standardavigelse, det hele. Så den her metode, det er meget vigtig for os i transport, fordi der er flere ting, som vi simpelthen har kun én stikprøve. Og den her, så jeg har skrevet også, jeg har flere gange, jeg har skrevet ned, hvor i vores teksten den her præsentation stammer fra. Så her, den her præsentation stammer fra side 23 i teksten, afsnit 2.1.2. Så her har vi et confidence interval, når vi vores variance er ukendt, og også vores middelværdi er ukendt. Og så vi leder efter en 1 minus alpha % confidence interval. Og vi skal tage en kort detour her. Hvad er faktisk meningen af disse her confidence intervaller? Confidence intervaller mener, og det er meget teknisk. Det er meget teknisk, og det er nemt at bare, det er for meget, jeg skal bare væk med det her. Men det giver mening, og vi skal se her om lidt, hvordan det giver mening. At confidence intervallen mener, at 1 minus alpha % af det prøver, som vi laver, vil indeholde den rigtige, den sand middelværdige. Så tænk over det lidt igen. Confidence intervaller, som vi laver. Hvis vi laver 100 confidence intervaller, det mener, at hvis vi tager 100 prøver, hvis vi tager 100 stikprøver, og in som at hver stikprøve for eksempel indeholder 20 eller 30 sample size. Så vi gentager vores stikprøve 100 gange. Og vi laver en confidence interval til hver stikprøve. 1 minus alpha % af disse her stikprøver vil faktisk indeholde den rigtige middelværdige for den proces, som vi ikke fuldt forstår. Den er ikke det samme som at sige, at der er en n minus alpha % sandsynlighed, at middelværdig ligger ind i den enkelte interval, som du har lige opfundet. Og det er en lille forskel, men det er en vigtig forskel. Og jeg er også skyldig en gang imellem at sige det forkert beskrivelse. Jeg er også lige en gang imellem skyldig i at gøre det lidt forkert. Det er meget nemt at bare tænke til mig selv, okay, jeg har lavet den her confidence interval, og så jeg er 95 sikker på, at middelværdig ligger i den her confidence interval, men det er ikke rigtig sandt. Det er ikke rigtig sandt. Og jeg skal vise noget om lidt, som jeg synes er meget interessant og giver noget underholdning. Så i hvert fald, så her har vi vores formel til den her confidence interval, til den her trælje-værktøj. Og så lidt mere præcis matematik-skrivning, matematik-notation. Så her har vi, at vores middelværdige, vores proces, vores ægt
process middelværdig med procent 1 minus alfa ligger ind i den her interval i 1 minus alfa procent af vores prøver. Og så den her, vores formål er vores prøve middelværdig plus og minus t-fordeling, t-statistik. Og vores t-statistik, vores t-fordeling, vi beregner ud. Vi kan tage det fra en trickle table i de bagsider af vores tekst, men det er meget gammeldags. Så vi skal bruge vores Excel-formel. Vi skal bruge Excel. Det er meget mere præcis. Så vi har vores t-fordeling, og den her vi fortæller om t-inverse fordeling. Så t-inverse fordeling med 1 minus n minus 1 degrees of freedom på en niveau alpha divided by 2. Gang sample afvigelser divided by square root af n. Og den her til nel til højre, du kan se her, det ligner meget vores værktøj 2. Det ligner meget, det er næsten det samme. At det struktur er næsten det samme. Så hvis man kan tænke, at begge to strukturer er næsten det samme, det er en forskel i hvilken fordeling vi skal bruge, og det er en forskel, at vi bruger sample afgivelser i stedet for virkelig standard afgivelser. Afvigelser. Så igen, vi skal lave noget. Så igen, husk den her formel, og vi skal lave noget. Jeg håber, det kan køre hurtigt. Hvis du tager bare den tidligere spreadsheet, lave en copy, og lave en copy af fanen, og skift formel lidt. Det kører meget hurtigt, for data er det samme. Vi har ikke skiftet data. Så bare 5 minutter, og vi vender tilbage. Og den jeg har nogle at vise jer. Er I klar? Tobias? Itam? Ja. Ja. Avicia's, yeah, super. Yeah, here kommer det. Yeah. Okay. Ja, jeg ved ikke om det... Ja, og det, at I har gjort det samme, som jeg gjorde første gang, og det er lidt noget mærkeligt, at for nogle årsag, jeg ved ikke hvorfor, for nogle årsag, at t-fordelingen giver en negativ værdi, og at i forhold til plus minus, Ja, så værdien er, som skulle ligge til venstre, ligger til højre, og værdien, som ligger til højre, skal ligge til venstre. Men jeg tog også den negative herover, og så den positive her. Men det er også lidt omvendt i forhold til det, vi lavede før. Ja, men det er det rigtige, det er bare noget kosmetisk. Ja, okay. Men egentlig så burde jeg bare lige men meget fint. Og så her har vi, så jeg vil gerne vise, super. Skal jeg stoppe?
Yeah, yes, super duper. Så husk, jeg skriver tilbage her lidt. Kom nu. Yes, come on. Steven, kan du ikke lige prøve at gennemgå, hvordan du har gjort i Excel? Yeah, absolut. Come on. Hvorfor kan jeg ikke? Okay, endelig. Okay. Så det var, men jeg skal tilbage. Come on. Yeah, okay. Så husk her, at vores løsning først var 47 og 51. Og nu har vi, come on. Okay, 46 og 52. Så, og jeg skal vise min Excel også. Men du har det ret. Så husk, hvad jeg har sagt. Vi vil mindre. Vi har ikke viden om standardavigelse. Vi har ikke viden om middelværdig. Og vi har budt ud til, at vi antager, det er normalfordelt. Men husk her, hvad jeg har sagt, at når vi har mindre viden, og vi laver en løsning, vores løsning er ikke så godt. Så her vi har en brille confidence interval. Vi har en brille confidence interval, fordi vi har mindre viden. Og det giver mening. Så jeg skal hurtigt vise min spreadsheet. Yes, det kan jeg. Yes. Yes. Yeah. Yes. For mange vinduer. Yeah. Ja, så her selvfølgelig har vi vores data, vi har vores middelværdi, vi har vores sample, og der var en, som spurgte mig imellem vores breakout, og det kunne være, at så vi skal bruge vores sample standardavigelse, for den her er en S, ikke en sigma. Husk, hver gang vi siger S, hver gang vi siger S, det er standard, det er sample avigelse, så det er en divided by n-1 i stedet for n, så det er ikke populations standard avigelse, det er sample standard avigelse. Så vi skal bruge den her S, standard deviation punktum S, eller det andet på dansk, andet funktion på dansk, men sample standard deviation. Så, og den her, også vi har vores t-statistik, t-inverse, og vi leder efter, vi har en, husk vores figur, det er noget som, måske, det er lidt svært, når vi har ikke opgaver på papir, vi har ikke fysisk opgaver, det er lidt mere arbejde, men det var noget, som jeg tænker, som jeg synes er faktisk virkelig godt, at min gamle underviser, min gamle professor på universitet, han har en liste over regler i forhold til, hvordan man skal lave en hypotesetest, og hvordan man skal lave mands arbejde. Og det var trin 2 eller 3, jeg kan ikke huske. Det er noget, som jeg skal genoprette, måske i vores undervisning. Men trin 2 eller 3 var tegn en figur. Draw a picture. Tegn en figur. Så her vores figur er, at vi har, vi vil lave en confidence interval, der er dobbelt seal, og så vores alpha er, vi vil have en 95% confidence interval, så vores venstre seal og vores højre seal er hver for sig
2,5% eller 0,025 decimal. Så vi vil have vores t-statistik som alpha streg 2 eller alpha divided by 2, halv alpha. Så vi har vores halv alpha her, 0,025, og vores degrees of freedom er n minus 1. Så vi har 9 degrees of freedom her, fordi vi har 10 stikprøve, 10 sample size 10, og så vores degrees of freedom er 9, så det giver, så det endelig giver vores t-statistik, som er negativ 2,262, og den vi kommer op her, som Tua har lige vist os, det er det samme, som Tua har lige vist os sammenløsning, at så vi har vores middelværdige plus t-statistik gang standard alveosa, sample alveosa divided by square root t, square root of sample size, og then to the anal seal har vi middelværdig, og jeg sat en minus ind her, fordi t-statistik er allerede negativ, så jeg skal tage det anal seal, men det er det samme i forhold til mening og løsning. Så det er fordi vi laver den her t-statistic confidence interval, som er vores tredje værktøj, som er, når vi ikke vil rigtig processens middelværdig, og processens ægt standard afvigelse, processens population afvigelse. Så har jeg svaret til, er alle klar for, hvor vi står nu i den her proces, i den her. Men jeg har noget at vise jer næste. Jeg har noget her, så vi kommer lidt frem her. Yes, okay. Yeah, yes, super. Okay, så nogle kommentarer her. Og jeg skal skifte den her vindue igen. Det er lidt. Yeah. Jeg har 2 skærme, og det er stadig ikke plads nok til alle de vinduer. Jeg har 2 skærme, og der er vinduer hele året. Der er breakout rooms, og der er video, og der er presentation, og der er chat, og der, men vi ja, okay. For det første selvfølgelig, at vi har lige antaget, at processen følger en normalfordeling, men det kan sagtens ikke. Og den, hvis det er en stor bekymring over, at processen er ikke faktisk normalfordelt, vi skal lave noget mere undersøgelser, som vi måske vil tale lidt om i få uger, om hvordan man kan teste data til at vise, som at det er normalfordelt eller ej. Der er flere undersøgelser, og der er flere forskere, som bare springer over den her. Og det kan være, fordi det er lidt, hvad kalder det? Det er lidt lazy. Eller det er simpelthen vel ikke det er vigtigt. Det er noget, som måske nogle gange imellem en lille smule viden er en farlig ting, fordi man vil bare nok til at komme i fare, og ikke nok til at løse rigtige problemer. Så det er, men så når vi vil sige her i det næste billede faktisk, at vores T-confidence interval er meget brugbart, det er meget durable, elastic, og vi kan stadig finde god løsning, uanset at vi bruger flere antagelser i vores model. Så jeg starter her,
Come on. Hver gang jeg klikker på det forkerte vindue, jeg mister min control. Okay, yeah. Yes, okay. So jeg har en lidt længere præsentation her, hvor jeg vil åbne en Excel spreadsheet og vise nogle flere ting i forhold til konfidensintervaller. Jeg skal bare skifte nogle ting rundt her. Excel, så vi har Excel her, men ikke den her, en anden. Så jeg skal skifte den, og jeg skal åbne en ny. Yes. Yes, okay. All right, so we have new, tumped, frisk, Excel, Fane. Her, jeg håber det er ikke for små. Jeg kommer op lidt mere i størrelsen. Ja, men ikke for meget, fordi jeg kan ikke vise alle, som jeg vil gerne vise. Okay, fint. Fint. All right. Okay, så super. Så nu vil jeg vise, hvad kan ske, hvis man laver flere stikprøver for det samme proces, og hvordan de resultater kan ændre sig i forhold til forventning eller i forhold til det første stikprøve. Så jeg kommer i gang her lynhurtigt, så jeg laver først en titelrække her, så vi har stiknummer. Så og jeg skal lave en prøve. Jeg skal lave en jeg leder efter faktisk 4 separat prøver, men fra en statistik grundlag, det er det samme som hvis jeg tager 100 værdier her, og den deler dem op i 4 styk. Så her har vi, jeg skal tage 100 styk, og jeg vil gerne starte med en prøve ud fra normalfordeling med middelværdig 3 og standardafvigelse 3. Og det er fordi det næste skridt kræver at jeg har en fordeling, som har det samme, hvor standardafvigelse og middelværdig er det samme. Og vi kommer til det om lidt. Så vi vil bare starte med en proces, som det er som noget proces, som jeg har bare, det er bare fiktivt, jeg bare har lavet det. Jeg har en proces, som er normalfordelt med middelværdig 3 og standardafvigelse 3, og jeg vil gerne lave disse her prøver og finde ud hvad konfidensintervaller er. Så jeg skal først lave en simulering til at lave simulated værdi fra en normal fordeling. Så det gør sådan. Og her, vi bruger den her formel. Som jeg cheater lidt. Jeg har en løsning her på det andet skærm. Men i hvert fald, så her er vores formel, eller min formel. Så vi har normal inverse, og jeg vil gerne finde ud nogle tal, nogle værdi, som er næsten som jeg har sat min hand i en hat, og at trække ud nogle lulleseddel fra en normal fordeling. Så her, så man kan lave det her med den her formel, det er rand,
det er en random funktion i Excel, som laver en tilfældig nummer mellem 0 eller 1. Så det er næsten som en procentfordeling. Så jeg sætter den ind i normal inverse med disse her indstillinger, og jeg kan skrue op zoom, så man kan læse det nemmere. Så her har vi vores, så den her formel for at lave en, vil give mig, vil vende tilbage med en tilfældig værdi fra en normal fordeling med middelværdig 3 og standardavigelse 3. Fint nok, så er den jeg bare, kender du den her trick? Jeg bare dobbeltklik på nel højre journal, og det sætter det formel nel, længst nel kolonner, alle vej nel til det sidste værdi. Så her har vi har værdier, alle 100 værdier her, og den her er en stikprøve, en prøve ud fra en normal fordeling med middelværdig 3 og standardavigelse 3. Og det alle stammer fra den her formel. Så den her rand-funktion, det laver en random værdi mellem 0 eller 1. Now, kan du se der, hver gang jeg trykker på 0, og hver gang jeg ændrer 0, det er genberegnet. Så det er lidt, det er for mig. Jeg vil ikke have disse her værdier skifte hele tiden. Så næste, jeg skal tage en copy og gemme det til siden, ved siden af. Så jeg arbejder kun for det fast værdi. Så jeg tager en copy. Copy. Og den herover paste. Paste special. Paste bare værdier. Ikke formel. Kun værdier. Så nu er disse her værdier fastsat. Og jeg skal også, ja. Så disse her værdier, nu vi har en fast prøve for vores fordeling, og hver gang jeg trykker herover, disse værdier vil bare skifte hele tiden. Men det er helt fint. Jeg ikke længere har brug for disse her. Jeg bare beholder disse her værdier. Okay, så nu skal vi lave 4 stikprøver. Så hver stikprøve har en sample size af 25. Så her, hvis vi kommer over her, okay, 1, 2, 3, 4. All right, and middelværdig. værdier. And yes. And then I can cheat this. Oops. Så det er næste gruppe er 27 til 51. Og den tredje gruppe er 52 til 76. Og endelig gruppe er 77 til 101, fordi vi starter med række 2. Yes. Og den igen med standardavigelse.
Okay. Og nu har vi vores t-statistik. Så jeg skal bare huske, at jeg har det rigtigt. Og så vi har t-statistik. Igen, vi holder til 95% region, 95 godkendt region, 95 confidence interval. Men nu har vi degrees of freedom 24, fordi vi har en sample size, som er 25, og degrees of freedom er sample size minus 1. Og den har vi vores standardafvigelser til venstre her, kolon og G. Og den divided by square root 25, sample size 25. Så det er fint, så jeg kan bare trække den ned. Vi er sikre, at jeg har gjort det rigtigt. Yes, det har jeg. Og den her, vi sætter den ind her, og jeg skifter. Og igen. Okay. Så, samme proces. Og jeg er sikker på, at det er normal fordel, for jeg har lige lavet det normal fordel. Og her har vi 4 confidence intervaller, fordi vi har lavet 4 stikprøver. Det kan være, at vi har en proces, som kører dagligt, og første stikprøve var dag 1, og anden stikprøve var dag 2, og tredje stikprøve var dag 3, og fire stikprøver var dag 4, og så videre, så vi har 4 stikprøver. Og det er selvfølgelig, det ligner hinanden, men det er ikke det samme. Det er forskelligt. Så jeg kommer her lidt over til højre, og den her, det faktisk tog mig lidt til at finde ud af, hvordan jeg kan gøre det, fordi Excel er meget frustrerende en gang imellem. Så jeg vil gerne bruge den her finance chart, og det tog mig flere forsøg til at komme i gang med det. Så det er noget, som er programmeret automatisk i Excel. Det vil ikke modtage jeres data, hvis det er ikke formattet helt rigtigt. Så jeg kan ikke bare tage den data herover og lave en chart. Jeg er nødt til at copy data over og gøre det igen. Så her er det rigtige format til at lave den her chart. Så group number. Og det vil ikke modtage et group nummer, så jeg er nødt til at skrive det med tekst, med ord. Så først, anden, tredje, det er det rigtige, jeg håber. Og fire, jeg kan ikke huske fire group. Og den her, og så den vi skal skrive ind. Og så nu Excel vil meget gerne have det data i den her præcis rækkefølge. Så jeg skal have først upper, og den lower, og den middle. Og så jeg skal copy værdier her. Så copy, paste, copy, paste, og den copy and paste. Så endelig, så jeg kan select den her data, og then jeg kan sige insert, high-lows close chart, high-low close chart. Det er en form for active marker, men det giver os en mouth pain figur. Så high-lows close chart, og se her har vi vores figur. Og måske jeg kan lave det om lidt.
Yeah, det er pæner. Yeah, so her har vi vores, og den her er, kom nu, nej. Ja, og så man, nej, det er ikke så nemt her. Måske, format access. Here we go. Yeah, bedre. Okay. Så her er vores resultat. Vi har 4, og jeg skal også skrive noget her. Kom nu, annotate. Yes, okay. Så vi har 4 konfidensintervaller. Og vi har vores ja, nej. Og vi vælger, at vores faktisk middelværdi ligger på 3. Vores faktisk middelværdi ligger her. Og man kan se her, at den her mærkelig, vores anden prøve, og den her resultat er forskellig fra, hvad jeg har gemt for tidligt, fordi hver gang jeg laver en ny spreadsheet, og kalder på den her rand-funktion, jeg modtager en helt ny sæt af data, en helt ny sæt af resultater. Men den her er mærkelig, at kig her, så vi har en confidence interval, det er meget mærkeligt faktisk. Vi har en confidence interval, som faktisk ikke indeholder vores rigtige værdi. Det er mærkeligt, fordi min eksempel, som jeg har gemt for i aftes, det har ikke gjort det samme. Det er en forskellig data set, som jeg har lavet, som jeg har trækket ud fra den her fordeling. Men det er meget mærkeligt her. Den her faktisk, den her faktisk ikke, kig her, den faktisk ikke indeholder vores ægte middelværdi. Det er meget mærkeligt. Men man kan se her, det andre 3, det er næsten okay. Det første og det første og det fjerde, det er næsten korrekt i vores forventninger. Det tredje er lidt skilt af fra vores forventninger, og det andet er helt ud. Så her har vi en af dem muligt resultater, som falder ind i, som vi skal snakke om her om lidt, vores type 1 file, type 1 failure, type 1 file, type 1 failure. Så vi har type 2. Jeg kan ikke huske. Jeg har en billede her om lidt. Men i hvert fald, så her, det er meget mærkeligt her. Så vi har these. Now, så næst, vi skal skifte noget, og jeg gør det en gang til, så jeg laver en copy. Jeg skal skifte tilbage til musen og clear her. Så vi laver en copy. Move a copy. And make a copy. There we go. All right, so nu vi skifter til en exponential. Og den her, hvis du vil, vi bruger det ikke for meget i den her kursus, så hvis du vil mere matematik, man skal bare kigge på den link, som jeg har lagt op på Excel, på vores præsentation for exponential distribution på Wikipedia. Men her, jeg er nødt til at bruge en anden formel, som jeg skal bare copy. Og den her formel er ikke noget, som man kan nemt finde ud. Det er lidt mere
specielt. Så jeg bare sætter den ind her. Så den her formel, det er lidt advanced, det er ikke noget, men det er en formel, som man kan beregne det inverse exponential, fordi det er ikke noget inverse exponential funktion i Excel. Det er en måde, som man kan beregne en inverse exponential på det samme måde, som jeg har lavet den her normalfordeling. Så jeg gemmer den her, og jeg copy den now. Yes, and yes, we are klar. Yes, there we go. And then igen, vi skal gemme a set. Come on. Vi skal gemme these very copy. All right, paste. Okay. And then these are automatisk. Jeg behøver ikke at gøre noget her. Det er allerede færdigt. Men jeg skal copy det value, og så vi skal skifte den her også. Jeg skal skifte den her a little bit. And copy. Paste. Then paste. Copy. Paste. Okay. Yes. Så nu har vi det samme figur, men dengang har vi vores antagelser i den her confidence interval. Vores antagelser i en t-statistic confidence interval er, at vores kildedata, vores kildeproces er normalfordelt. Men lige nu har jeg lavet disse her 4 confidence interval, og det er ren klart, at datakilder er ikke normalfordelt. Datakilder er exponential fordelt. Men stadig, det er ikke så svært. Det er ikke så farligt. Det er ikke så farligt. Jeg skal bare skrive ind igen. Whoops. Det er dumt. Draw. Yeah, there we go. Better. Here we go. Så her har vi, i modsat til det sidste prøve, det sidste eksempel, alle 4 confidence intervaller indeholder faktisk vores middelværdi, når den vores sidste eksempel, som var faktisk trækker ud fra den rigtige normalfordeling, det mister en, men det er bare tilfældigt. Men hvis jeg bare gentager den her 100 gange mere, jeg vil finde en masse resultater, men jeg antager, jeg påstår, at 95 af alle mine prøver vil faktisk indeholde den her rullestreg, vil indeholde den her rigtige middelværdi. Men man kan se her, at det er noget forskel, og det er lidt nemmere for mig til at skifte tilbage til vores præsentation, for jeg har gemt mine resultater fra i aftes, og jeg har skrevet noget på dem. Men man kan se her, hvordan det gik. Så jeg åbner igen vores præsentation. Yes. And I should clear this. Clear. Yes. Yes. Så disse her resultater er fra i aftes. Jeg lavede disse her med det samme metode i aftes. Og her vi kan se, at fra min 4 confidence intervaller, som jeg lavede i aftes, det var alle 4 indeholdt den rigtige middelværdi, men man kan se her, at det var det andet confidence interval, som er meget mærkeligt, at det har en stor stykke, som er ikke inde i med det andre confidence intervaller, så
man kan sige her, at hvis man tænker på, ja, det er en 1 minus alpha% confidence, at den rigtige middelværdige ligger inde i min confidence interval, som jeg har lige lavet. Det er en stor fejl. Fordi det er ikke rigtigt, det er ikke en rigtig måde til at tænke på, at man kan komme til en forkert conclusion, hvis man står på den mening. Men her har vi igen min resultater for i aftes. Så til venstre har vi vores normal fordeling, til højre har vi vores exponential fordeling. Og kig her, at der er en forskel i deres bredde, i deres divergence. At på venstre er der flere, som strækker sig over værdi 4, og til højre er, nej, det er ikke. Og det giver mening, hvis man tegner en figur, som jeg meget anbefaler, hvis man tegner en figur, man kan se, at exponential fordeling er stor meget mere til venstre. Det har en meget stor vægt på venstre, og en stor mass på det mindre tal. Så det giver mening, hvorfor den her confidence intervaller, som er lavet for en exponential distribution, ligger så meget mindre, ligger så meget så lavere ned på figuren. Så okay, så klokken er 3:30. Alright, let's see. Vi skal tage en pause. Let me see. Yeah. Vi kommer lidt længere, end vi tager en pause, fordi jeg er meget bekymret over, at vi ikke har så meget tid på skærmen. Fire værktøj, hypotesetester. Så vi taler lidt her om hypotesetester, og vi starter med det samme grundlag, som vi har brugt alle disse her tidligere værktøj. Men dengang vi har en andet spørgsmål. Vi er ikke længere nysgerrige over vores interval. Vi er nysgerrige over kun ja eller nej, kun er vores værdi ind i den her interval eller ej. Og det er bare en lille forskel i vores forventning, vores forståelse af, hvad vi leder efter. Så, men det stammer fra det samme matematik, det stammer fra det samme metode, men der er en lille forskel i, hvordan vi bruger vores værktøj. Så vi antager, at det er 0 hypotes, H0, og en alternativ hypotes, en HA eller H-alpha, HA. Og H0 er, vi har en proces, vi har beskrevet en proces, vi har beskrevet en fordeling. En null-hypotes er, at vores stikprøve, vores værdi, ligger ind i vores eksisterende proces. Og alternativ hypotes er, nej, det ikke ligger ind, det er bare tilfældigt, og den her værdi ikke ligger ind i vores proces. Så det er næsten det samme som confidence interval, men det er bare en forskellig måde til at tænke på den her. Så her er et eksempel. Vi starter med et eksempel, hvor vi kender standardafvigelser. Så vi har en motorvej, og vi påstår, at den her motorvej, the traffic på den her motorvej, the biltraffic på den her motorvej, har en gennemsnit hastighed af 99,5 miles per hour. For selvfølgelig det er en amerikansk motorvej, så det er miles per hour. Vi ved, at afvigelser er 5,5. Det er fordi vi har målt den her motorvej i flere år, og vi har masser af data, og derfor vi er meget sikre på vores afvigelser i vores gennemsnit bilchauffør.
Så vi tager en stikprøve, en lidt stor stikprøve, fordi vi måske har noget automatisk, måske vi har radar, eller nogle automatisk måler, måske dem, du har set dem lille gummirør, de gummi slanger, som man kan sætte på en vej, og der er 2 af dem, og det er sat på en klok, en ur, og hver gang man kører over dem, det måler det til imellem de 2 slanger, så det er en meget akkurat måde at finde hastighed på, og man kan bare sætte en computer til dem og samle masser af data. Så vi har en stor stikprøve, vi har 1296 styk data sample size, og vores middelværdi, vores sample middelværdi er 58,86 miles per hour. Så er det sandsynligt, at vores prøve stemmer for den fordeling, hvor vi påstår, at middelværdi er 99,5. Så det er en måde at sige, okay, ja, omvendt er det en måde til at sige, ja, faktisk hastighed på den her motorvej er 99, eller nej, det er det ikke. Fordi det er en måde at sige, okay, vi har den her prøve, og vi laver en confidence interval, og 95 artiklen er det, at den rigtige værdi ligger inde i vores interval. Og så her vi tænker omvendt, vi tænker, okay, hvad er mulighed, hvad er sandsynlighed, at med den her stikprøve, at den her fordeling, ægte fordeling er, som vi påstår. Så her er en figur, som jeg har lavet i Excel, som viser de postal fordeling af vores motorvej. Den ligger ud fra central grænseværdigsætning teori. Så vi har postal, at vi har antal, at middelværdi er 99,5. Og ifølge central grænseværdigsætning, med vores kendt standardavvigelser af vores sample størrelse af 1296, vi kan lave, at vores prøve ligger i den her fordeling, den her normal fordeling, som jeg har tegnet her. Og man kan se ned under lige i midten 99 her, og vi har mindre og mindre sandsynlighed, at vi går væk fra den her middelværdi. Og den har vi vores eftersyn her. Så vi har lavet den her distribution, fordeling, og vores spørgsmål er, kan den her stikprøve, kunne det passe det, at det stemmer for den her fordeling? Passer det, at det stemmer for den her fordeling? Og det er bare en binary spørgsmål. Ja eller nej? Ja eller nej? Passer det eller ej? Og i den her, vi fortæller om noget, som er kaldt en rejection region. Så her, tænk for eksempel, så her ned under, jeg har lagt ind vores procent. Her under. Så igen, vi tænker om vores guldkendt region, som er 1 minus alfa. Så vi er 95% confidence. Og den, så det mener, at herover, her har vi vores venstre rejection. Så det er vores venstre alfa divided by 2, vores venstre 0,025. Og vi har vores højre. Så det ligger her omkring. Vores højre
25. Så til venstre og til højre er der to rejection regioner. Disse rejection regioner. Vi ser, det er sandsynligt, at vi kan lave en prøve, som ligger ind i midten her, 95% af tiden. Men det er meget sjældent, at vi laver en prøve på venstre eller til højre. Men som jeg har lige vist i vores øvelser, jeg har lige vist i Excel, det er muligt. Det er muligt, at man kan få en prøve, som ligger ind i rejection region, uanset at man har lavet den her prøve rigtig ud fra den rigtige fordeling. Så det er ikke no guarantees in life here, folks. det er no risiko. Så, men her så, jeg har den her, jeg har Zoom, jeg har en lille explosion. Zoom. I've zoomed in on this. I've zoomed in on this on Zoom. Ha ha ha! I've zoomed in on this on Zoom, and so her har vi den venstre side, og man kan se her, at vores stikprøve ligger langt ud. Det ligger langt ud fra hvor vi ser af vores begrænsning, vores grænser. Så vi siger her, nej, det er højt usandsynligt. Vi nægter at godkende, at den her prøve er faktisk fra en fordeling med 99 miles per hour. Og så vi kan sige omvendt, vi kan sige, okay, vi nægter, vi reject, at vores motorvej i dag mindst har en gennemsnit hastighed af 99 miles per hour. Yes, let's go back to the mouse. Give me my mouse back. There we go. Yes. So, se, hvor meget mere har jeg tilbage? Måske jeg kan blive færdig klokken 4. Så jeg håber, at det er okay. Vi bare bliver færdige. Så hvad vi har lige gjort, er noget, som er kaldt et double seal test. Og næste uge, vi kommer tilbage, og vi kommer gennem en lang, ikke så lang, men flere mål, at man kan lave en test. Enkelt seal, double seal, venstre seal, højre seal. Fint. Vi kommer til det næste uge, vi fortæller om det. Men lige nu, vi bare har lavet den her eksempel som et double seal. Så her, så vi har en rejection region, som ligger til venstre og til højre. Og så vi måler vores samlede rejection størrelse som alfa, og selvfølgelig der er to regioner, som er ens. Så vi har halv alfa her og halv alfa her. Fint nok. Og vi har lige vist den her eksempel, hvor der er rejection. Og jeg kan nu fortælle lidt om, introducere noget nyt, som er kaldt p-værdi. The p-value. Så the p-value er meget forvirrende, og der er flere. Jeg synes faktisk, at der er flere undervisere, som er bare dårlige til at forklare den her. Men det er p-værdi er en måde at beskrive, hvad er sandsynlighed at trække en led, at få en prøve, som er dårligere, end du har lige fundet. Hvad er procent sandsynlighed, at man kan finde en dårligere prøve, en dårligere løsning, en dårligere svar, end du har lige fundet. Så her er vores løsning. Vi har vores prøve, som ligger på 58,86 her. Og hvis jeg tager den her fordeling, som jeg har brugt til at lave den her figur, og jeg sætter den ind i Excel, her, den her formel, som jeg har brugt i Excel til at lave den her figur. Og jeg måler, hvad er på den her punkt på figuren,
hvad størrelsen af det procent, som ligger her? Så vi ligger i rejection region. Vi ligger i rejection region. Men hvad procent, at vi kan blive bare dårligere? Det er mal. Disse mal mørk tanker. Ja. Hvad procent, at vi kan blive dårligere? Men ja, så hvad er det så? Så vi bruger den her normal distribution i Excel, og vi kan finde ud af på den her punkt, at det er meget små, men det er en værdi, som vi kan skrive. Det er en procent, det er ikke procent, men en del. Det er 1,4 eksponent negativ 5. Negativ 5. Så det er en lille del, men det er en meget små p-værdi. Men det er tit, at man bruger den her koncept, p-værdi koncept, til at beskrive vores hypotese rejection. Og vi tit siger, at okay, hvis min p-værdi er mindre end min alpha, min rejection region alpha, hvis min p-værdi er mindre end min rejection region alpha, vi siger ja, vi kan ikke godkende den her. Vi nægter at godkende at modtage hypotese 0. Vi nægter at godkende at den her prøve faktisk stemmer for den her distribution. Og så der, vi skal bruge p-værdi flere gange i vores, fordi det er et meget nemt mål at forstå vores resultater, når vi kigger på de result table fra en linear regression i Excel eller R eller SAS. Så det p-værdi er en ret hurtigt nemt nummer til at kigge på at forstå, er den her en resultat, som stemmer fra vores forventninger eller ej. Så p-værdi her, det er meget interessant. Ja, tilbage til musen. Yes. Clear. Yes. Yes. Så endelig, sidste emne her, den vi lukker for i dag. Så her har jeg vist, at det er en lille mulighed, og jeg har vist det også i vores Excel-øvelser, som jeg har lige gjort. Det er en mulighed, at jeg trækker en prøve, som ser ud som, at vores forventninger er ikke rigtige, men det er faktisk en rigtig prøve fra vores fordeling. Og så den her, vi har, som er kaldt en type 1 fail, a type 1 error. Så hvis vi har den rigtige fordeling, og vi tager en prøve, og vi bruger den her værktøj, hypotesetest værktøj, og resultat siger nej, vi nægter hypotese 0, det er ikke rigtigt. Når det er faktisk rigtigt, at vi var bare uheldige, at vi tog en dårlig prøve, vi var bare uheldige på casinoen, vi bare tog fejl på lotteriet, og vi tabte vores spil. At det er faktisk, det er rigtigt, men vi har nægtet det, så det er en type 1 fail. Så det er til hver hypotesetest, der er en alpha procent mulighed, at mens nægtelse af hypotese 0 er ukorrekt. Og på det andet side, der er noget, som er kaldt et type 2 fail, type 2 error, hvor vi tager en prøve, og det faktisk vores prøve ligger inde i vores godkendt region til vores fordeling, men det er en fejl, at faktisk vores prøve stemmer ikke for den fordeling, som vi har påstået, for den fordeling, som vi har antaget. Så disse her to former for fejl, og det er lidt advanceret topic. Det er lidt advanceret emne,
fordi vi bare beskriver det, vi bare skal være vist om det, vi skal kende det, vi skal vælge det, men det er advanceret, det er ikke så meget vi kan gøre, vi skal bare, vi har ikke, i den her kursus, vi kommer ikke i gang med værktøj til at behandle den her, det er bare, vi skal bare blive vist om det, blive vælge det, og passe på, og tænke over vores resultater, når vi fortolker dem til vores konklusioner i vores papir. Og den her lidt mere om, hvad jeg har lige sagt. Det er faktisk, jeg har, og så så jeg har sagt, at alpha er vores mulighed for at få en type 1 error, og det er også, man kan fortælle om noget, som er kaldt beta, som er mulighed, sandsynlighed til at begå en type 2 error. Men ja, i den her kursus, vi kommer ikke længere frem i den her emne om beta sandsynlighed. Det er en advanced topic, så vi dækker det ikke længere. Og den her lille eksempel, som jeg har talt fra min kollegas præsentation fra tidligere, det er lidt et eksempel, en eksempel fra dummestol. Men så vi er færdige. Så i dag og gennem de sidste 2 uger, vi har lært grundigt til opbygning af vores konfidensintervaller. Vi har lært flere værktøj, normalfordeling, t-statistik, t-fordeling, til at behandle kendt standardavvigelser og ukendt standardavvigelser. Og den jeg håber, at I er comfortable, at I har styr på Excel, for det er vigtigt, at jeg kan bare slå nogle spørgsmål op, og I kan bare komme i gang med Excel og lære nogle løsninger. Og vi har lært om, hvordan vi skal virkelig forstå vores resultater. Hvad er virkelig meningen af vores konfidensintervaller? Og den endelig, vi har kommet i gang lidt med hypotesetester, men det er mere, som der kommer næste uge i forhold til hypotesetester, og p-værdi og type 1 og type 2 failures. Så vi er færdige for i dag. Næste uge vi fortsætter med hypotesetester, og vi kommer i gang med chi-square og f-fordeling, som er meget vigtig i forhold til vores linear regression, post hoc linear regression output analyser. Og den jeg kan godt se frem til, og så næste uge vi er færdige med disse her, og den ugen efter endelig vi kommer til at lave rigtige linear regression modeller. Så vi kommer hurtigt i gang med linear regression, og den jeg tror på, at efter midt semester vi starter med software R. Så vi starter med nogle eksempler i Excel, og den vi skifter over til software i R, og vi gentager vores eksempler fra Excel i R, så vi kan komme sikkert frem i vores forståelse af, hvordan software R fungerer. Og den jeg skal bruge de næste få timer, efter vi siger farvel. Jeg vil blive færdig med jeres første vurdering, første opgavevurdering, og den næste uge, jeg vil tildele vores anden opgave, som også bliver en Excel, en stor del af Excel-arbejde. Så, ja, det er det hele. Så vi ses næste uge. Tak, Jonas. Og
Ja, det er lidt grå og vold derude, så det er ikke så flot en dag. Men find noget godt på Netflix, eller lave noget god mad, eller tag hunden, løft hunden. Husk at løfte hunden. Men vi ses, og ha' det godt. Pas på. God weekend. Hej. Det er en besked. Chat. Ja, vi ses. Tak, Jonas. Hej.